så åbnede den nye udstilling Egypten besat af livet på Moesgaard Museum. I den nye udstilling på Moesgaard Museum, Egypten besat af livet, får vi et indblik i de egyptiske efterlivsforestillinger. Vi får her mulighed for at følge med lige fra det øjeblik, den døde udånder, til balsameringen og som mumie i graven.